Ej, vi laver en ny pakkeåbning. Håber I kan lide det. Husk, I må rigtig gerne, subscribe. Og så min video-channel, den hedder Adam Bull. Og så har jeg også en anden en, sådan der sådan en masse andre pakkeåbninger. Blandt andet med Company og Tourette havde jeg fået en pakke. Så har jeg også fået, er der også en, der hedder Jones Dancer. Og han er lidt klam, ikke? Men vi skal først lige åbne en pakke. Det er sådan en 9-årig dreng, 8-årig dreng, der danser. Sofies i hovedstød. Lort. Vi ses. Hej.